Det jeg elsker mest, det er min familie, og især mine børn. Der var engang, der var en tid, hvor tiden var til en selv, men efter man får børn, så handler ens liv om dem simpelthen. Det jeg frygter mest, det er massemedierne, eller i hvert fald mediernes evne til at tage alverdens ulykker og bringe dem direkte ind i ens hjem. Det synes jeg, medierne er blevet gode til på det sidste. Og det, der kan få mig til at grine, det igen, mine børn. Altså, de imponerer mig fra dag til dag og får mig til at grine. I mine lommer har jeg en nøglebrik til garagen rundt om hjørnet. Jeg har alle mine nøgler, bilnøgle, arbejdsnøgle, husnøgle. Og en nøgle, den ved jeg egentlig ikke hvad er til. Den er sikkert til noget vigtigt. Og til sidst har jeg min pung med bloddonorkort og en masse andre kort. Gamle kvitteringer, lidt penge og lidt flere penge. Og det var hvad jeg kunne præstere i mine lommer.